Jeg kan vente lidt på mange. Hvad er det med denne her? Ja, den skal bare med. Kom du herover til Jakob med den. Den skal ikke gå den anden vej. Nej. Vi skal bare fortsætte rundt. Jakob, vent nu lidt på mig, så han kan følge med. Se. Så skal du gå med herover sammen med Jakob. Og så kan du få... Ja, ja. Men så går du bare en gren ned. Sådan der. Og så fortsætter du gå på den der gren. Det er med at hive så meget i. Det bliver så meget pynt. Ja, du skal bare se, at du skal rulle den ud. Det er så meget pynt. Ja. Ja, så går du med Jakob. Jeg ruller bare den ud hele. Ja, ja. God idé. Så går du efter Jakob. Det skal gå hele vejen rundt. Ja, men det kan den også sagtens. Ikke så stærkt, jeg Også lidt nedad.